EU's landbrugsordninger ødelægger landbrugsudvikling og økonomisk fremgang i den tredje verden. Det er EU's borgere, der betaler for at holde europæiske landmænd beskæftiget. Enten gennem skat eller ved kunstigt høje fødevarepriser. I denne dokumentar forsøger vi at gå helt ind til benet. Støttebenet. I 2002 modtog landbruget i EU i alt 785 milliarder kroner. Det svarer til, at samtlige 21 millioner europæiske malkekøer flyves jorden rundt på første klasse. Med på rejsen har de hver ca. 4.000 kroner i lommepenge. Støttebeløbet er altså dobbelt så stort som det, Vesten årligt giver i ulandsbistand. På trods af de konkurrenceforvridende støtteordninger, bakkes de stadig op af et bredt politisk flertal. Eksperter siger, at EU's landbrugsreformer er skyld i, at ulandene bliver fastholdt på et meget lavt niveau økonomisk. Har du nogle argumenter imod denne påstand? Ja, nu siger du godt nok fastholdt på et lavt niveau. Og det er i og for sig også rigtigt nok, men nu skal du lige tænke på, at vi i Europa gennem de sidste årtier har udviklet en enorm udvikling økonomisk. Og det er ved hjælp af landbrugsstøtten, at vi gerne vil være med til at fremme ulandets økonomiske situation. Nu skal du tænke på, at vi har jo igangsat mange initiativer i blandt andet ulandene, og vi har også indført varer, man uden told kan indføre i EU, så jeg synes, den påstand er ikke helt rigtig. For at sikre sine egne markeder har EU opsat toldbarrierer over for tredje verdens lande. De afrikanske bønder løber altså mod en mur. Sukker kan produceres i Afrika for en tredjedel af prisen i Europa. For at komme denne konkurrence til livs, bliver ulandenes billigt producerede varer tillagt en uretmæssig høj told, hvis de vil ind på det europæiske marked. My crops, they are dumping the prices every day. I cannot support my family. Tell me what I'm supposed to do. This stupid EU, they're dumping the prices every day, they lower them. I cannot live for that kind of money. I got 3 children. There's nothing I can do. There's nothing I can say. Fuck you. Tilbage i Danmark ser landmændene ikke ud til at have moralske skrubler over, at en tredjedel af verdens befolkning lever for under $1 om dagen. En europæisk ko modtager $2 om dagen. Eksperter advarer mod de sociale uligheder, dette medfører globalt set. EU's landbrugspolitik fører til sult og fattigdom i ulandene og højere skatter og dyre fødevarer i EU. Derfor skal handelshindringerne afskaffes, landbrugsordninger skal nedtrappes, og en afmontering vil medføre større velfærdsgevinster i selve EU og EU-landene. Ja, for sigt. Men de er jo stadigvæk ekstremt fattige, og det er jo delvis på grund af disse reformer. Ja, nu siger du ekstremt fattig, men nu skal du tænke på, at Danmark for 50 år siden, hvordan så der ud her? Vi var også ekstremt fattige. Du skal tænke på, det samfund, vi står i her, det har vi været med til at bygge op. Derfor har vi også ret til at beskytte det, og du skal tænke på, at jeg er valgt her. Jeg sidder derinde, fordi jeg er valgt af en gruppe til at varetage deres interesser. Det skal du lige tænke på, ikke? Så den moralske faktor er overhovedet ikke noget, du kan bruge til noget? Nu synes jeg, at moral er et meget stærkt ord, og nu ved jeg egentlig, hvem fanden tror du er, altså... Moral ikke hjemme i politik? Jo, delvis. Nu skal du tænke på, at... Ja, det har jeg ikke. Det har jeg ikke nogen. Det har jeg sagt. Nej. Hvad har du ikke sagt? Det... So what? Det har jeg ingen kommentar til. Tak for i dag. Jeg synes, du er meget useriøs. Vil du ikke fortsætte interviewet? Ved du hvad?
Du skal ikke tro, at du kan komme og lave ravage på Christiansborg den første dag. Hva? Du skal ikke tro, at du kommer og lave forsidehistorier. Jeg har ikke mere at sige. Farvel. For en fattig afrikansk bonde er det uforståeligt, at mejerigiganten Arla, der nærmest har monopol på det danske marked, årligt modtager 70 millioner kroner i støtte. EU-landmændenes lukkethed er slående, når det gælder disse spørgsmål. Hallo? Hvad fanden er det? I står ikke og filmer! Kan I slukke det kamera? Livet går videre i EU for køer og landmænd. De ca. 6% af befolkningen, der er beskæftiget ved landbruget, nyder godt af støtten, som de anser for at være en selvfølge. De ønsker ikke at give afkald på benet. Støttebenet. Hvad sagde jeg til jer om at filme mig, hva'? Nu ringer jeg satse med politiet, gør jeg.